I got broads in Atlanta, switched to the lean, the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Hej så alle sammen, og velkommen til. I dag sidder vi inde på en helt speciel server. Og simpelthen, det er min egen. Og vi har lavet en hel masse om herinde, og ja. Det er jo simpelthen... Ja, vi er inde på den her server, min egen, og så starter vi så lige her i YouTube-området. Men det er simpelthen en blanding af en OP prison og en normal prison. Yes. Så der er, hvis vi skal skorstræk, en V-warp, så kan I se alle warpsene her. De er ikke lige sat i rækkefølge nu, hvis vi tager E, så... ja. Så ændrer chesten og sådan. Nej, Markus. Okay, så ja. Det jeg egentlig skulle vise, det var jo faktisk... ja. Der er en på min sidste script-video. Så jeg laver jo selvfølgelig en tutorial på Archon Crates. For det var der en, der spurgte om, jeg ville. Ja. Så det kommer jeg jo an på. Hvad hedder det? Ja, men I starter bare med at bygge området. Og mit område, det skal så være herinde bag en YouTube-channel. Der. Og så skriver vi simpelthen for at få selve creating. Altså når vi har lavet det her. Hej. Når vi har lavet det her, så skriver vi skorstreg. AC. Og så create. Og så hvad navnet på creating er. Og mit navn, det er bare golden. Okay, så får jeg sådan en ender chest her. Det kan både være en chest og en ender chest. Så sætter vi den der. Og så sætter vi så det her skilt, hvor vi skriver AC by. Og så hvor mange det skal være. Det er bare en i mit tilfælde. Og så er det navnet på den, så det er golden. Og så hvor mange penge de skal koste. Og ja, vi sætter dem bare lige ind til en for en test. Okay, så har vi simpelthen lavet skiltet, hvor der står det. Så køber vi en gulerod. Og så kan I så se, at så virker. Eller så kan du sådan gamble. Eller gamble. Eller noget andet. Okay, jeg vandt så lige tools. Og ja, det virker også på de oppe. Men hvis I gerne vil have nogle andre ting ind i den her golden, så vender jeg tilbage lige om lidt. Nå, ja. Så vender jeg lige tilbage lige om lidt. Fordi så kommer jeg og viser jer det. Så jeg er tilbage lige om lidt. Okay, så er vi herinde i FileZilla, hvor serveren er. Og så går vi ind i den mappe, der hedder plugins. Så går vi ned og finder den, der hedder Archon Creates. Og ja, min den er i bunden, så... Yes, så går jeg ind på Archon Creates mappen. Så starter jeg med at gå ind på Science mappen. Og så går ind og højreklikker på den. Og så trykker jeg UEdit. Og så OK. Så kommer vi herind. Og det har jeg allerede ændret, men så kan du for eksempel ændre herfra. Ja, så kan du ændre, fordi normalt så står der price her. Så kan du bare ændre det til pris, som jeg lige havde skrevet her. Pris. Ja, og du kan så også, hvad hedder det, måske ændre den her farve til rød eller sådan noget. Det må du selv bestemme, om du vil. Men ja, jeg synes, den skal have en sådan lidt lysere rød end, hvad hedder det, normalt. Så ja, det synes jeg, den skal have. Og så måske den her, den skulle måske også have en lidt anden farve. Måske, ja, en lidt mør end den normale rød. Og så et dollartegn her, det kan du så også, der er det normale pultegn. Så det kan du også ændre. Og så trykker du gem. Og så går du ind i FileZilla igen, og så skriver du yes. Så er det ændret. Så går vi ind på Minecraft, og så her. Så skriver du A-AC reload all. Det gør vi lige. Sådan der nu alt reloadet. Og så skriver du AC by, og så 1, og så golden. Eller det, hvad keyen nu hedder. Og så bare sætter vi den bare til 1 kron. Se, og så står der pris, og så er der... en lidt lysere rød, og så en lidt end den normale rød. Ja. Så ser det sådan der ud. Det synes jeg faktisk ser meget godt ud. Så det synes jeg bare, vi bruger.
Ja, og så går vi ind på, hvad hedder det? FileZilla igen, og så går vi ind på, ja, punktummerne. Okay, så skal vi måske ind på crates. Og så går vi ind på keysene her. Ja, og så trykker vi view edit. Og så OK. Okay. Herfra, der er nede her i golden, som er den vi har. Så namet, det kan du så ændre til, hvad du lige har lyst til. Lige nu hedder den bare golden key. Eller måske skal vi kalde den for guldkiste måske. Guldnøgle. Ja, guldnøgle, det synes jeg er et godt navn. Så vi kalder den for guldnøgle. Sådan der. Nu hedder den her guldnøgle. Og ja, I kan selvfølgelig godt lige gøre den her stor. Sådan der. Og så hernede ved item ID'et, det er så det item ID, I vil have. Lige nu så er min så 100 på 131, og det er sådan en tripwire hook. Det kan vi jo selvfølgelig gå ind og ændre, inden hvis I søger på Minecraft ID list, så kan I gå ind og søge på alle mulige ting. Så hvis vi søger på trip, det kan I desværre ikke lige se, men det kan jeg lige gøre, så I kan sådan her. Trip. Og så er det den her tripwire hook. Og så er det 131. Ja. Så hvis vi lige fjerner Google igen, og så kan den åbne en skam. Sådan der, og så synes jeg synes det er meget fedt, at det er sådan en, så vi skal 131. Okay. Så hernede ved lootsene, der har jeg så skrevet penge, og det kan I jo også gøre. Sådan der. Og der står for eksempel måske diamonds eller sådan noget andet før, så det har jeg ændret til penge. Godt nok. Så skriver jeg gem. Eller trykker gem, og så trykker jeg yes. Okay. Den næste vi så skal ind i, det er create loot. Og så igen, we with it. Med højre klik af den der. Okay. Så rykker vi helt hernede i bunden. Okay. Hernede der har jeg jo ændret, fordi her for rank, der har jeg kopieret alt det her. Og så sat den hernede. Så det kan man gøre ved måske penge 2, penge 3, penge 4 og så videre og så videre og så videre. Og så har vi sat 50% på den her, lige pt, fordi så er der rigtig stor chance for at du vinder. Og så item ID'et, det har jeg bare valgt, det skulle være, hvad hedder det, en iron block. Så det må jeg selv bestemme. Så kan det måske være en gold block. Så kan det være en gold block den næste, og så en dia og en emerald, og så jackpotten på, som er et drageæg, og ja, det er jo meget normalt, det man laver, men det må I jo selv helt selv bestemme med Argon Crates. Og så broadcasten, normalt så står den her på true, så hvis jeg vinder, så står det i hele altså chatten, så alle kan se det. Det synes jeg ikke, der skal stå, så jeg synes, at vi deleter den, og så skriver vi false. Så er det kun, hvad hedder det, dig, der gambler den. Eller, ja, yeah, ja. Yeah. Og namet, det er så 1000 kroner, som er det, der står på Islandblokken, når du vinder den. Men tilbage til broadcast win. Her så står, hvis du sætter og skriver så false, så står det ikke i chatten, når du gør det. Og så skal du selvfølgelig også lige ind på Minecraft og skrive ACC reload all. Som jeg lige gjorde her for lidt siden. Okay. Så hernede, der står der jo message player, det synes jeg, der skal stå, at hvad du har vundet, og hvad gevinsten er, og alt det der. Det synes jeg, der skal stå, så det bliver jeg bare ved med at have på 20. Og så hernede ved chancen, så kan I ændre den til 5 eller 10, eller hvad nu I nu har lyst til med procent. Så det må I helt til bestemme. Jeg har bare lige sat min til 50 her. Og så prisnavnet, det er så bare penge med store udrup, eller med store bogstaver, så det synes jeg er meget nice. Og så hernede, så er commanden, normalt, det kunne jo for eksempel have været en rank, hvor der var en lille chance for, at du vinder den. Og så står der så manuat, og så playeren, og så hvad gruppen. Men jeg synes jo, vi skulle vinde penge, så det er, hvor den giver penge til en helt bestemt person, til den, der gambler den. Så ja, den iron block her, den giver 1000 kroner, når du vinder den. Derfor, ja. Yeah. Så står der 1000 her. Så kan vi ind på Minecraft igen. Og så AC Reload All. Så er det hele, hvad hedder det,
reloadet, og så kan vi lige prøve at gamble sådan en her nøgle her. Fordi at, så har vi kaldt den for guldnøgle, som vi også lige har været inde og ændre lige før, som I kan se. Så hvis vi gambler den, så går det meget herudad her. Ja, og så kommer så den, jeg lige har lavet, eller her. Ja, så vinder jeg så tools. Det var så ikke lige det, jeg ville. Og så prøver jeg lige igen, og se om jeg kan vinde de 1000 kroner, jeg lige har lavet. Yes, så vandt jeg de 1000 kroner, og så står der hernede, at okay, vent lige, jeg går lige hurtigt chatten lidt større, så I bedre kan se det. Sådan her. Okay, så står der her, Archon Crates, og så at du har vundet pengene, og så 1000 has been added to your account. Og så har du simpelthen fået de 1000 kroner, og se, jeg havde jo 10.000 lige før, hvis I fulgte rigtig godt med og så på min scoreboard, nu har jeg 11.000. Så ja. Yeah. Lad os gå ind og få det sidste loot her på. Ja. Så kan vi få alt det sidste loot på plads. Det du er flot. Ja. Ja, så går vi ind på FileZilla igen, og så kan du egentlig, hvad hedder det, selv gå ind på ja, så kan du gå ind og ændre alt muligt andet. Så vi, hvis vi går ind på den her Crates UML, we you edit, og ja. Ja. Og så Crates, så er det default, og så, ja, vi skal jo nu i Golden, fordi det er jo Golden. Og så, og så den normale key, du vinder, eller du kun kan bruge, det er, du har ikke den rigtige key, det er det, den, siger til dig, hvis du ikke har en key til at gamble eller spille med til den forskellige der, hvor du kan. Okay, så her er blog-ID'et på på ting. Det kan du også selv ændre, så hvis hvis vi kan sætte det til, vi kan sætte det til en red mushroom blog, hvis vi har lyst. Så kan vi for eksempel, det er 100 kasse her. Ja, og vi bare går ind og gemmer den. Ja, og så her, så står der titel, og den er guldkiste. Ja, så hvis vi går ind og vi går lige ind på FileZilla igen. Ja, herind, og så gem. Den havde jeg lige glemt. I skal altid huske at trykke gem, ellers kommer det ikke ind. Så gem, trykker vi, går vi ind på FileZilla, og yes. Okay, derfra går vi så ind på Minecraft, og så altid husk at asset. Eller AC reload all. Den fyrer vi af. Og nu skal jeg nok lige sætte. Nej, det behøver jeg ikke. Så ja. Hvis vi. Og ja, så skal vi så også smadre den her for at få en video. Så det er AC remove. Sådan der. Nå ja, så er det ikke en crack mere, så fjerner vi også lige skiltet. Ja, så skal vi altid smadre blokken bagved. Sådan der. Ja. Okay. Så skriver vi AC create, og så golden. Golden. Enter. Ja, så får vi sådan en red mushroom her, og så ser den sådan her ud. Det kunne være meget sjovt. Og så skriver vi så lige skiltet igen. AC by 1, og så golden, fordi det er navnet. Og så kommer de bare til at koste 1 kr. Lige pc. Så kaster vi lige den her væk, for den vil vi ikke have, så køber vi en ny, og så gambler vi den på en red mushroom. Så lad os lige se, om når den her, den gambler færdig her. Ja, yay, vi vandt 1000. Yes, så vi igen på FileZilla igen. Så ja, jeg er tilbage lige om lidt. Yes, to sek. Så er jeg tilbage, og så er der lige en sidste ting, jeg viser, inden jeg runder af. Og det er simpelthen inde på FileZilla igen. Så vi går ind på FileZilla. Så går vi ind på keys. Og så view edit. Okay. Det der så du så kan gøre, det er jo, at der står win message. Så kan du has won. Så kan vi måske stille det til, du har vundet.
Nej, ja, vi skal så også lige, gå ned på Golden først jo, fordi det er jo den, vi arbejder med. Så så skriver vi. Du har fundet. Og så prisen og alt det der. Så. Det kan du så gøre, og så og så kan vi så også skrive i, og så guld, og så i stedet for crate, så skriver vi bare kiste. Kiste. KK, kiste. Uf. Sådan der. Yes. Og så hernede, det er player message. Det er så, så kan vi skrive, du har, ja, så kan du så skrive, at du, og du, åh, en ting, du kan også lige ændre farve på den, hvis du gerne vil have den i en anden farve, så det synes jeg, den skal være lyseblå måske. Og så her, så i stedet for det her, så skal vi skrive, tillykke, og så du har vundet. Og så i stedet for et lille t, så ændrer vi det selvfølgelig lige til et stort. Yes. Det. Så resten kan man selv lege med. Så vi trykker lige gem. Så går vi ind på FileZilla. Yes. Og så går vi ind på Minecraft. Og så skriver vi lige AC Reload All. Og sådan der. Og så går vi ind her. Der står så gule key stadigvæk deroppe. Og så når hvis vi lige vinder et eller andet. Random. Kom. Ja, her. Så står der, tillykke, du har vundet penge. Yes. Så det synes jeg, ja. Det var alt for den her gang. Så I må have det godt til næste gang. Vi ses i næste episode. Hej hej.